Hej og velkommen til det her lille modul, som er introduktion til sociologi. Vi skal i dag se på identitetsdannelse som det første, vi går i gang med, herunder socialisering og anerkendelse. Socialisering. Sociologien beskæftiger sig blandt andet med socialiseringen af mennesket. Det er en slags opdragelse, kan man sige, af individet til at fungere i samfundet. I har læst om, at det lille barn indsocialiseres i forskellige arenaer. Det er der, hvor det foregår. Og socialiseringen er forskellig i de forskellige arenaer. Så den primære socialisering foregår i hjemmet. Og her er det forældrene og andre meget nære relationer, som står for at lære barnet om, hvilken adfærd, der opfattes som korrekt. Og her er barnet meget i centrum. Den sekundære socialisering, den foregår uden for hjemmet. Og i traditionelle samfund, der vil det blandt andet være ved, at børnene løber sammen mellem forskellige huse og leger sammen, og der er så i et varierende omfang nogle voksne, der har ansvaret for at passe på dem. Måske nogle ældre søskende, og lære dem om normerne i det her større fællesskab. I vores senmoderne samfund, der er det her udlejet til daginstitutioner især, så børnene fra en meget tidlig alder, i forhold til andre samfund, kommer hen i nogle formaliserede relationer, f.eks. vuggestue og børnehave. Og i de her institutioner, der lærer de så om, hvordan man skal opføre sig, når man er i en større gruppe. Det vil sige, at det lille barn er ikke længere fuldkommen i centrum, som det er i meget højere grad derhjemme. Bemærk, at i sociologien, der kan ordet institution betyde i hvert fald 2 forskellige ting. Så en institution, det er for eksempel en bygning, hvor der udføres noget arbejde med børn. En daginstitution, altså en vuggestue. Og i et kommunalt budget, der betyder det meget med institutionerne. Men institution, det kan også betyde noget helt andet, nemlig en idé om et fællesskab. Noget vi er sammen om. Altså kirken er en institution, eller familien er en institution. Og sociologien er meget optaget af at beskæftige sig med, hvordan de her institutioner har det i vores samfund. Socialisering, det er et meget vigtigt emne, og sociologien forsøger altid at afdække betydningen af struktur og aktør i forhold til hinanden. Så hvis man ser i jeres læreplan, så står der, at struktur-aktør-relationen er meget vigtig. Så prøv at lægge mærke til fremover, når vi arbejder med forskellige sociologer, prøv at lægge mærke til, hvordan de opfatter, at strukturer determinerer, altså bestemmer et menneskes situation, og i hvilket omfang mennesket er mere frit, altså aktøren har mulighed for, individet som en aktør, har mulighed for at skabe sit eget liv. Så nogle sociologer mener, at strukturerne bestemmer meget, og nogle sociologer mener, at aktørerne har mulighed for at skabe deres eget liv, og måske endda påvirke strukturerne rigtig meget. Så jeg har læst om Honneth, og Honneths 3 niveauer for anerkendelse, og nogle gange kaldes det sfærer. Altså ligesom skyerne har forskellige sfærer, der ligger på forskellige niveauer. Først så er der privatsfæren. Og i privatsfæren, der er det meget vigtigt, siger Axel Honneth, at der er anerkendelse af mennesket. En meget stærk anerkendelse, som kommer i form af kærlighed. Og hvis den her anerkendelse mangler, så bliver det et problem for dannelsen af selvtillid. Så har vi den sociale sfære. Og i den sociale sfære, der taler han om en social solidaritet. Og det er meget vigtigt for skabelsen af selvværdsættelse. Det betyder, at hvis man i den sociale sfære, for eksempel i skolen eller på arbejdspladsen, oplever manglende anerkendelse, så vil det få stor betydning for individets situation. Det betyder, at for eksempel mobning kan gå meget ud over det selvværd, mennesket har. Og endelig så har vi den her retslige sfære, altså det retslige niveau, som alle mennesker har behov for anerkendelse indenfor. Hvis der mangler retslig anerkendelse, så går det ud over selvagtelsen, siger Axel Honneth.
Og når vi ser på den her selvagtelse, så vil jeg gerne komme ind på, at i USA for eksempel, der var der tidligere eksplicit diskrimination, for eksempel af de sorte, og på grund af Civil Rights Movement, så blev det her ændret. Og der var en lang periode, som er skitseret her på history.coms hjemmeside, hvor man kan se om den her Civil Rights Movement, hvordan de tilkæmpede sig rettigheder for sorte, sådan så op gennem årene, vi kan se her i slutningen af 50'erne og op gennem 60'erne, der sker der forskellige tiltag, som i varierende omfang giver konkrete nye rettigheder til de sorte minoriteter. For eksempel så kan vi se, at i 64, så er der Civil Rights Act, hvor det bliver gjort ulovligt at diskriminere på arbejdspladsen. Og den måske vigtigste, det er august 65, hvor præsident Johnson underskriver Voting Rights Act. Det vil sige, at sorte og hvide på det her tidspunkt altså får lige politiske rettigheder. Der er flere tilfælde af rettigheder, der bliver tilkæmpet efter det her, men vi kan se, at der sker meget på den formelle front på det her tidspunkt. Så hvis vi går tilbage til oplægget her, så kan vi se, at det går ret godt i 60'erne med at få tilkæmpet sig formelle rettigheder. Og noget af det, der er en stor debat i dag i USA, det er, at i et vist omfang kan man sige, at sorte har de samme formelle rettigheder som alle andre etniske grupper i USA. Men nogen vil sige, at der er problemer i det uformelle felt, fordi sorte minoriteter, siger nogen, bliver diskrimineret imod. Så for at summere op, så har vi altså håndets 3 anerkendelsessfærer her. Der er en privat sfære, at man har behov for anerkendelse inden for en social sfære og en retslig sfære. Og når man laver en analyse i samfundsfag, så samtidig vil man kunne se, at alle 3 sfærer er meget relevante at sige noget om, og andre gange så er det måske kun en enkelt af sfærerne, som det er interessant at sige noget om, ud fra det foreliggende materiale. Så en lille note til sidst. Måske har I bemærket, at jeg har skrevet kildehenvisning her forneden, fordi jeg har ikke selv skabt den her grafik. Den har jeg hentet fra en bestemt hjemmeside. Så jeg skriver her, hvordan hjemmesiden kan noteres. Og til sidst i mit oplæg har jeg sådan en litteraturliste her, hvor jeg fortæller de materialer, jeg har anvendt i oplægget, hvor de kommer fra. Og bemærk forskellen på, hvordan jeg laver henvisninger, når det er de løbende kildehenvisninger og den afsluttende litteraturliste. Det var det hele. Tak for i dag. Hej.